Skibavianen har sendt bud efter sin fætter Elliot, der kommer susende helt ude fra Borneos jungle. Han har noget, han rigtig gerne vil tale med Elliot om. Elliot kan næsten ikke vente. Det kan skibavianen heller ikke. Det er bare et bavianskønt gensyn. Skibavianen har fået syet et par blå skibukser til Elliot, for der hvor Elliot skal hen, kan man ikke have badebukser på. Han skal nemlig ned i Alperne, hvor der er sne. Mens Elliot tager sine bukser på, tænker skibavianen tilbage på alle de skønne oplevelser i sneen. Nu er Elliot klædt på til fis og ballade med alle børnene i sneen. Elliot skal til Alperne, mens skibavianen skal tilbage for at træne Borneos snowboardlandshold. Elliot hopper og danser af glæde. Han får skibavianens halsterklæde på, og skibavianen synes, han skal begynde at øve sig lidt på skiløjerne med det samme. Så siger de farvel og på gensyn til hinanden. Skibavianen er rejst, og Elliot er klar til at tage på nye eventyr. Du kan møde ham i Alperne med Højmark Rejser.